Hej Sten Oge. Hej David Møller. Så er vi ellers tilbage, og vi skal til Superliga-bold. Helt nyklippet sidder vi her. Er der bold igen? Det vil jeg glæde os særlig meget til, vel? Fedt. Og sædvanen tro, så skal vi jo prøve at se, om vi kan tjene nogle penge på al vores kendskab og kundskab omkring FC København. Det gør vi her, når vi laver vores lille bettingprogram sammen med Unibet. Så lad os se, om vi kan få tjent nogle penge. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan fx kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Du er helt rusten, David. Fuldstændig. Det fik vi så lige. Jeg synes, det fremstammer. Følsomheden er sådan lidt. Jeg skal lige lære, hvor hårdt det er, jeg skal trykke igen. Det er et par måneder siden, vi har lavet lige det præcis. Her, og sådan er det. Som så vanligt, så har jeg tre forskellige spil med. Der er to af de sikre, og så har vi lidt af et pizzaspil. De her spil, de er leveret af folkene bag happybetting.dk. De fremragende folk, som igennem mange, mange år har været virkelig dygtige til at lave overskud på det her og spille. Og når vi spiller, så har vi tre hovedregler, og skal vi lige gennemgå dem, fordi det er et stykke tid siden. Du må aldrig nogensinde spille for penge, du ikke har råd til at tabe. Så skal du huske, at maraton, det er ikke noget, man gør op dag for dag. Det er, spil er ikke noget, man gør op dag for dag, fordi det er en maraton, og det er ikke en sprint. Se på det lange løb. Klarer du dig godt, så er alting godt, og hvis du ikke gør, så skal du måske gøre noget andet. Og sidst, men ikke mindst, taber du penge, hvor du for guds skyld ikke begynder at jagte dem. Så er de tabt, så rydder man videre mod nye horisonter, og sådan er det. Men hovedregel nummer 1, lad være at spille for penge, du ikke kan tåle tab. Og den fjerde regel? Det er, jeg bedre nøj. Vi spiller. Nå, okay. Så den femte, vi spiller selvfølgelig også Unibet. Ja, selvfølgelig. Fordi det er Unibet, som er inde i vores klub, og vi er så heldige, at de også er med her i vores stilprogram, må jeg sige, de viser altså god stil. Forleden dag med du har Frederik igen i optakten, så kommer med et par billetter til en udsolgt kamp. Pissegod stil. Ja, der står sådan 15-årig knægt der, har vundet og kan tage storebror med i parken. Fuck, hvor er det fedt. God stil, Unibet, det må vi bare sige. Nå, David, lad os kigge lidt på de spil, som jeg har. Den første, du vil jo gerne altid starte med. Ja, jeg vil godt lige kylde den her på. Ja. Lige sæt scenen. Yes. Vi er, jamen det skal du fortælle mig, 4-1 til 1-88, det er vel ret pæne favoritter, ikke? Jo, vi er store favoritter i det her opgør. Og det gør også, at jeg synes faktisk, at det er lige på rene ro odds. På trods af, at der er nogle ting i Silkeborgs opstilling, hvor man siger, at de kommer i en lettere decimeret, og i hvert fald desavoueret styrkemæssigt trup i forhold til os, så synes jeg ikke, der er den store værdi at hente der. Skal man spille noget, så skal man selvfølgelig stange ud på det rene total. Men vi har selvfølgelig bedre varianter, David. Fordi heavy betting-folkene har været inde og dissekere det her marked. Og tak til blandt andet Andreas Olsen, som vi også kender hernede fra vores eget lille setup. Men vi har den første, og det er en klassiker i vores regi, David. Det må man sige. Fordi vi spiller på, at FC København vinder, og begge hold kommer på måltavlen. Det er en variant, som vi har haft stor succes med i løbet af efteråret, fordi vi har i den grad været et overhold. Overhold refererer til, at vi som regel spiller kampe, hvor der har været mere end 2,5 mål, og vi har ikke været synderligt dygtige til at lukke af for mange clean sheets, kan bare egentlig haft. Det betyder jo, at modstanderen har været gode til at score. Selvom Silkeborg mangler Alexander Lind, så mener jeg stadigvæk, at de nok på en eller anden måde over på deres kunst nok skal komme på tavlen. Man kunne måske godt frygte lidt, at vores nye skotske skot, man kender, han lige skal finde sig til rette på noget kunststof. Så jeg kan godt se, at Silkeborg, de kommer til at score. Til gengæld kommer vi til at score mere end dem, fordi vi kommer til at vinde det her opgør. Det føler jeg mig ret overbevist om. Så det første spil, det er FC København vinder both to score. Ja, og den har vi fundet til odds 3,5, og det synes jeg er rigtig fint odds. Unibet, det skal op med der. Jeg har sat den til at være spilbar ned til 3,15. Deromkring er der værdi i det. Og når vi siger spilbar ned til, så betyder det rent faktisk, at vi mener, at kan du få den for 3,15 eller derover, så er der det inden for fagterminologien i det her spilunivers,
så er der værdi i spillet. Og jeg synes egentlig, det er meget sjovt, du har den med i dag, fordi jeg tror jo lidt, frygter måske, at det kan blive temaet for foråret. Det der med, at vi kommer til at lukke en masse mål ind, så vi skal altså score rigtig meget for at vinde kampen. Og det må man jo sige, det er jo også et billede, vi har set i vores, vores træningskampe. Vi har rent faktisk været gode til at lave mange mål, men der er også blevet scoret imod os. Det leder os frem til spil nummer to, fordi nu siger jeg, at FC København vinder, men Silkeborg kommer til at score. Spil nummer to, den går så på, der skal vi på noget Asian Handicap, og det lyder, at FC København vinder minus 1,5. Det betyder rent faktisk bare, det lyder lidt mærkeligt, men det eneste, det betyder, det er, at FC København skal vinde med to overskydende mål. I det her tilfælde er vi jo selvfølgelig grådige, så vi vil også have det første spil med. Det betyder, at FC København skal vinde 3-1, 4-1, 4-2, for eksempel 2-0, så taber vi det, så taber vi det første spil, men så går det her spil hjem. Jeg tror, vi vinder. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg tror og håber, vi har en varm målscore i Elionuzzi, sjovt nok. Men også i en Madsen for eksempel. Og jeg føler mig også rimelig sikker på, at vi tager over og vinder. Jeg er jo selvfølgelig spændt på, om vi kan hive... Altså, når vi laver det, altså den ret pæne indsats, vi lavede i tirsdags mod City herinde, så skal vi jo kunne tæve Silkeborg. Altså, jeg ved godt, det er meget populært at sige, der er sådan en ting faktisk. Jamen, det er der selvfølgelig. Det føler jeg mig overhovedet ikke overbevist om. Nej, men jeg har en god mavefornemmelse, også i forhold til de træningskampe, der bliver spillet, særligt den sidste, hvor jeg synes, det begyndte at se fornuftigt ud. Jeg vil faktisk hellere skrue den tilbage til den sidste kamp, vi spillede på hjemlig, eller her i 23. I vores eget regi, fordi der er vi jo i anden pokalopgør i Silkeborg. Lige præcis. Og der kører vi dem altså, vi kører dem faktisk midt over. Og vi er uheldige ved ikke at vinde større, end vi gør derovre. Og det er vores helt store tour de force, hvis man kigger sådan lidt kaleidoskopisk hen over hele vores trup. Der er ingen tvivl om, at der hvor vi er absolut stærkest, det er jo i vores offensiv. Defensiv, den har vi slået meget med, vi har slået lidt med... med defensive dødbolde osv. Ikke mere end så mange andre gør, men vi har også haft vores problemer der. Det kan være, det bliver forstærket nu, vi har fået en skotte i midterforsvaret. Og det bliver jo spændende at se, hvor målene skal komme fra, kan man sige. Men der i pokalen scorer jo blandt andet Sørensen, som vi har der, fordi man kan sige, hvorfor er Sørensen med? Starter han overhovedet ind osv.? Ja. Men det er fra sidste Silkeborg-kamp, det billede der. Ja, men der er mange, som kan score, som kan score for os. Men altså, vi har spillet her. Vi kommer til at vinde med to overskydende mål. Det hedder FC København minus 1,5. Den finder du under Asian Handicap over oppe i med nye barn. Og der kan vi få den til odds 3,4. Det synes jeg er et fint odds. Den er spilbar ned til 3,1. Og så til sidst her, så skal vi lige have en lille pizza. Yes. Og det er som regel, hvor oddset bliver en lille smule højere. Vi kunne sagtens have fundet højere odds derinde, men det er en lille pizza, det her. Og nu vi taler målscorer, så har jeg jo kæmpe lige at gå ind og kigge på det her, fordi der tænker jeg, godmorgen Unibet, nu, og tak for den her, fordi her synes jeg virkelig, at de er skævt ude. Vi har for eksempel en Andreas Cornelius to score anytime i kampen til odds 2,38. Vi har en Jordan til at score anytime i kampen til odds 2,5. Og så har vi det, som vi skal spille på, Elionuzzi, til at score på hvilket som helst tidspunkt i kampen til odds 4,1. Møg, som scorede 5 basser i de to træningskampe, han var med i. Han har været skarp i træningskampene, og jeg ser ikke nogen grund til, at han ikke skal komme frem til nogle chancer, og også komme på måltavlen deroppe. Og til 4,1 er det et kæmpe, kæmpe, kæmpe spil på overhold, synes jeg i hvert fald. Eller jeg synes, den er spilbar ned til 3,1. Så Elionuzzi på måltavlen mod Silkeborg. Ja tak til 4,1. Jeg glæder mig. Ja, det gør jeg også. Det var det. Det var ordene. Mm-hmm. Fedt, I kigger med. Held og lykke med spillet. Fortsæt at se. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.